Har du nogensinde tænkt på, hvor meget energi der egentlig er i de babysmoothies, du køber til dit barn, der er 6 måneder og derover? Bare rolig. Vi har lavet en analyse total af 30 forskellige babysmoothies, hvor vi har testet varedeklarationer, energi- og næringsdeklarationer til en helt stor guldmedalje. Her der sidder jeg dog ikke lige med alle 30 produkter her. Det er et lille bit udvalg af de 8 produkter, som vi også har smagstestet. Men jeg kan fortælle dig, at energiindholdet i alle 30 babysmoothies, det svinger fra 44 kilokalorier per 100 gram og helt op til 89 kilokalorier per 100 gram. Og kigger vi på sukkerarter, så svinger det fra 7,6 gram per 100 gram og helt op til 15,1 gram sukkerart per 100 gram. Men er det egentlig for meget? Bare roligt. Vi tager ud og spørger vores allesammens ernæringsekspert Preben Vestergaard Hansen og hører ham, hvad han har at sige til energiindholdet i alle 30 produkter. Michael René. Mit navn er Preben Vestergaard Hansen. Jeg er ansat på Københavns Professionshøjskole som lektor og er uddannet kandidat i human ernæring. Jamen, nu har du haft mulighed for at kigge på lidt nærmere på alle de her næringsdeklarationer på alle de her 30 forskellige babysmoothies målrettet børn, der er 6 måneder derover. Når nu man kigger på alle de der produkter der, så ser det jo sådan dejligt friske ud, ikke? Med billeder af flotte pærer og mango og jordbær og æbler. Hvordan vil du sådan overordnet set karakterisere de her produkter ud fra et ernæringsmæssigt perspektiv? Ja, som udgangspunkt, så er det i hvert fald, som du selv siger, meget farvestrålende af de her produkter her. Og det er jo virkelig noget, som signalerer et eller andet om, at der er masser af sundhed for pengene, ikke? Men hovedparten af det er jo frugt. Alt det her er jo frugt, og det medfører, at der er et meget højt indhold af frugtsukker. Det er det, man kalder for sukkerarter. Det kan man sådan læse på deklarationen, så står der, hvor mange sukkerarter der er i sådan et produkt her. Og det er det samme som sukker, som vi kender fra det hvide pulver. Så frugten naturligt indeholder den masser af sukkerarter, altså frugtsukker. Og der er særligt højt indhold i bananer. Ikke så meget i æbler og pærer, men særligt i bananerne. Og bananerne er også det, der er gennemsyret i mange af de produkter, fordi det giver fylde, og det giver en større mæthed for børnene, og det er billigt. Som små babyer, de er jo meget, meget aktive, ikke? Og gode til at holde både mor og far og os alle sammen vågne. Når man kigger på de her babysmoothies her, så svinger kulhydratet fra 9,2 til 19 gram per 100 gram, og sukkerarterne svinger mellem 7,6 til 15,1 gram per 100 gram. Hvordan bør man tage hånd om de her produkter? Hvordan bør man bruge de her produkter? Som forbruger, som forældre, førstegangsforældre, så er man meget bekymret for sine børn, og er bekymret for, at de får det, de skal have. Og der er det her jo ikke anvisende på, om det gælder for et måltid, eller hvor meget gælder det, og hvad tæller det for, osv. Så det er en jungle at finde rundt i de her produkter her. Så det, jeg kan anbefale, det er, at man går ind i Sundhedsstyrelsens hjemmeside, der kan man gå ind og klikke rundt og så se på, hvad børn skal have af sund mad i den her alder her. Det vil jeg langt foretrække, og der er masser af gode informationer inde på Sundhedsstyrelsens hjemmeside omkring babymad. Når man så kigger sådan overordnet set, så jeg synes tit, man hører, at vi voksne, vi skal have kostfiber og protein. Hvordan vil du der indholde til babyer i de her produkter? Ja, altså babyer, eller små børn og babyer, de skal jo have et meget højt næringsindhold i deres kost, fordi de skal vokse, og derfor skal de have et højt, derfor den mad, de skal have, det skal have et højt næringsindhold. Og der kan man sige, at frugt er jo sundt nok. Der er slet ikke noget galt i at spise frugt, men problemet er, at næringsindholdet er ikke ret højt i frugtprodukter. Så jeg kan frygte, at de spiser sig mætte i de her ting her, og det gør altså, at de ikke får den tilstrækkelige mængde næringsstof, de har behov for. Selvom at frugt er sundt, så er det altså ikke tilstrækkeligt til at ernære et barn. Så det er det, der er et af de store problemer, fordi der er ikke noget protein i her, i de her produkter, og det er noget, som børn skal have med meget af. Så det er et umiddelbart klart stort problem, at næringsindholdet er meget lille i de her produkter her. Og så kunne jeg frygte, at de mætter sig af det, fordi bananen mætter meget for sådan små maver, og hvis de mætter sig i det her, så er der ikke plads til sundere fødevarer. Har du på gode råd her til sidst til, hvordan forbrugerne sådan rent ernæringsmæssigt bør navigere i den jungle, der er af alle de her produkter her? Det er svært, fordi altså, man skal jo være fagmand for overhovedet at gennemskue de her produkter, fordi man har tilbøjelighed til at tro, at det hele er godt. Nu er der jordbær her, der er kiwi her, og altså, der er ikke noget, og her er der solbær, kan jeg se. Altså, der er ikke noget frugt, der er sundere end noget andet, så uanset om det er en æble, eller en pære, eller en banan, der er basis i de her produkter, så er der ikke noget, der er sundere end noget andet.
Nu kan jeg så se, at der er noget økologimærke på nogle af dem. Altså den her økomærke. Altså det er jo typisk der, hvor forældrene med små børn, de er meget interesseret i det her med, at børnene skal have sund mad. Det skal være økologisk. Så det er i hvert fald en måde at se sundhed på, det er, at man kan vælge en økologisk vare. Jeg synes, det kan bruges i en ny og næ, hvis man er på farten osv., så synes jeg, det er fint at bruge det, men det er ikke noget, som børnene skal have hver dag. Bør man betragte det her som en snack, eller som et mellemmåltid, eller et måltid? Jeg vil ikke sige, at det er et måltid. Det vil jeg ikke betragte det som værende et måltid. Det kan være et supplement i ny og næ, men det må ikke gå for at være et måltid. Men altså, man skal også passe på ikke at være for frelst i den her sammenhæng her, men det, der bekymrer mig, det er bare, hvis de mætter sig det her. Og det er det, man skal være opmærksom på som forældre, det må de altså ikke, fordi det kan de ikke leve af det her. Og det er at medføre altså den her søde opvækst. Så jeg vil ikke sige, at det er et måltid, jeg vil mere kalde det for en sød trøst i ny og næ. Og når det begynder at få tænder, så er det her lige så grælt for tænderne, som slik og sodavand er. Fordi det er rent sukker, så det ætser tænderne på nøjagtig samme måde, som hvis det var sukker, den her, vi fik. Så jeg vil anbefale, at man går ind og læser her på Sundhedsstyrelsens hjemmeside. Du skal have tusind tak, fordi du så det her indslag her, og jeg håber, du kan bruge alle de mange gode råd til et eller andet, når du i fremtiden skal vælge en babysmoothie til dit barn, der er 6 måneder eller derover. Og her på Faldrebet vil jeg også gerne have lov til lige at sige en stor, stor, stor tak til vores allesammens ernæringsekspert Preben Vestergaard Hansen for at medvirke i det her indslag her. Op i det her hjørne her, der har jeg lagt et link til dig, der gerne vil vide, hvordan de smager. Jeg har lavet en smagstest af 8 udvalgte babysmoothies herop. Og herover i den anden side op har jeg lagt et link, hvor du kan se sammenfatningen af alle de tekniske informationer på de 30 produkter, vi har været igennem, rent ernæringsmæssigt. Og nede i hjørnet hernede har jeg lagt en knap, hvor du kan klikke abonner, abonner, abonner. Du skal have tusind tak, fordi du så med. Ha' det godt derude. Hej. Denne video er produceret i samarbejde med michaelrené.com.